Jamen tak, og tak for invitationen til at komme og sige noget. Og ikke mindst, at jeg kan sige lige, hvad fanden jeg vil, og det bliver ikke diskuteret, det bliver ikke modsat. Det er ikke så tit, jeg har prøvet det. Så det er jo fornøjelse. Og jeg står her jo ikke som professor fra Aalborg Universitet. Det plejer at være dem, der altid udtaler sig om beskæftigelsespolitikken. Jeg står her som socialrådgiver. Jeg har haft 25 års jubilæum i faget for 14 dage siden. Meget mærkelig oplevelse, når man så kun er 39, og så alligevel er nået det. Så jeg udtaler mig som en, der har været i faget, været der i rigtig mange år. Jeg har arbejdet med beskæftigelsesindsats næsten i hele min karriere, og de seneste 8 år så som frontfigur i Dansk Socialrådgiverforening, hvor jeg jo har fulgt enormt godt med i beskæftigelsespolitikkens veje og vildveje. Og jeg gik faktisk ind i det arbejde, fordi jeg var så frustreret over at arbejde ude i en kommunal beskæftigelsesindsats, hvor både debatten om, hvad den handlede om, hvad de ledige var for nogen, hvad det var for en opgave, vi havde, og i øvrigt mine egne valgte tillidsfolk i min fagforening, var fuldstændig på vildspor i forhold til den praktiske udfordring. Det synes jeg var vanvittigt frustrerende, og så tænkte jeg, at jeg må kunne gøre noget ved det, og så fik jeg lejlighed til at blive valgt som næstformand i min fagforening, og så har det så gået slag i slag. Og jeg kan sige, at de 25 år der, de har sådan set vist, at det eneste nye, der er sket på de seneste 10 år, det er, at man er begyndt at snakke om kontanthjælpsmodtagere og ledige med problemer som nogen, der er arbejdsløse og interessante i debatten. Det var Claus Hjort Frederiksen, vi kan takke for det, fordi han var så stresset over, at han slet ikke kunne få at vide, hvad der foregik i kommunerne, fordi man slet ikke administrerede på samme måde, som man gjorde i arbejdsformidlingerne, så han kunne ikke få nogen svar på, hvordan indsatsen den løb af stablen der, og så lagde han jo hele monolitten sammen. Og det betyder, at vi nu også snakker om de ledige, som ved Gud er arbejdsløse, men som måske har nogle andre problemer at slås med, end mange af dem, som er forsikret i dagpengesystemet. Så det er det nye. Ellers vil jeg sige, at der er ikke noget nyt under solen. Vi kører i sådan en eller anden mærkelig rund spiral, og prøver hele tiden noget nyt, og så går vi ud af nogle veje og vildveje, og hvad ved jeg, og finder ud af, om det virker eller ikke virker. Lige pludselig så er vi tilbage, hvor vi startede og synes, at nu det er helt nyt. Men sådan er det med rigtig meget, når man har været der længe, så kan man se, at nu er vi tilbage ved noget, som vi også snakkede om for 10, 20, 25, 30 år siden. Men det betyder også, at påstanden om, at vi ikke ved, hvad der virker, den her er løgn. Vi ved rigtig, rigtig meget om, hvad der virker. Det er bare som om, vi ikke har lyst til at tage konsekvensen af, at vi ved det, og så gøre det. Og det må man sige, det er måske en del af vores menneskets natur. Og så vil jeg også sige, at noget af det, som jeg har brugt mange kræfter på som formand og næstformand i Dansk Socialrådgiverforening, det er at forsøge at få fagbevægelsen til også at interessere sig for de ledige, som ikke er en del af fagbevægelsen. Simpelthen fordi, at de enten er nogen, der kommer fra fagforeningerne og er røget ud af en motorvej ud af systemet på grund af noget, som kan ramme os alle sammen, eller fordi de har brug for en motorvej ind, så fagbevægelsen skal interessere sig for, hvordan får vi dem ind i fællesskabet igen. Og der må jeg sige, at det har jeg godt nok skulle råbe meget højt om for mit vedkommende i forretningsudvalget i FTF, om at vi også har et ansvar i fagbevægelsen for at sikre inklusionen af dem, som ikke er en del af os PET, men som måske skal være det eller har været det. Og det lykkedes et stykke hen ad vejen, vil jeg sige. Jeg synes, fagbevægelsen er blevet bedre til også at interessere sig for de ledige, som ikke er en del af deres egen statistikker. Jeg er nødt til at starte med at sige, at der er 2 præmisser, som er grundlæggende, når vi skal diskutere beskæftigelsesindsats. Den ene præmis er, at hvis ikke der kan komme 2 underskrifter på en ansættelseskontrakt, så er der ikke noget, så er problemet ikke løst. Så det kan ikke hjælpe noget, at vi hele tiden taler om at piske de ledige. Hvis ikke der er job til dem, så kan der ikke komme en arbejdsgiverunderskrift på, og så er problemet ikke løst. Så derfor handler beskæftigelsespolitik også om jobskabelse. Jeg har til min egen meget store forbløffelse, muligvis ikke jeres, men jeg var meget forbløffet for nylig, været nede i nogle dokumenter, spørgsmål og svar omkring vedtagelsen af halveringen af dagpengeperioden, hvor Inger Støjberg meget overbevisende siger, at jobskabelse er ikke et beskæftigelsespolitisk anliggende. Det kom meget bag på mig. Jeg synes, det er afgjort, at det er det. Og i hvert fald, så kan man ikke løse ledighedssituationen, hvis ikke også der bliver skabt nogle job til de ledige. Sådan er det.
Og så er der en anden ting, vi også må se i øjnene, det er, at der er nogen, som ikke kan få et helt almindeligt arbejde. Det kan ikke lade sig gøre, de har ikke de kompetencer, der skal til, der er ikke nogen arbejdsgiver, der vil ansætte dem, de er nødt til at være på offentlig støttet forsørgelse og gøre brug af den grundlovssikrede ret til at blive forsørget af det offentlige af staten, fordi de ikke selv kan. Jeg ved godt, det er tarveligt og polemisk at bruge ham her, men jeg synes, han fortjener det, fordi hans indspark i debatten er virkelig forvridende i forhold til at få en saglig og nuanceret debat om, hvad beskæftigelsespolitikken skal handle om. Så derfor får han denne her. Jeg håber, det kommer med på optagelsen. Så er der 2 fokuspunkter, som vi også er nødt til at have. Vi er nødt til at have noget split vision, eller hvad sådan noget hedder, på det her. Det ene fokuspunkt, det er vilkårene. De vilkår, der er omkring beskæftigelsesindsatsen, som har kæmpe stor betydning for, om den er effektiv. Og vi kan ikke diskutere en effektiv beskæftigelsesindsats, uden at diskutere vilkårene for, at den er det. Så det kommer jeg til at snakke en del om. Hvad er vilkårene egentlig? Og det andet er, at de ledige er forskellige. Der er godt nok nogle rammer i loven, der siger, at vi skal lave individuelle kontaktforløb, og at hver eneste skal have sin egen plan. Men alligevel så forsøger vi at proppe dem alle sammen ned i det samme hul i klodskassen, fordi refusionssystemet og rettidighedskravene gør, at det skal gå skide hurtigt, og vi er nødt til at tage dem ind i bunker og smide dem ud i aktivering af en eller anden slags inden for et tidsramme, for ellers koster det kassen ud i jobcentrene. Det er det, man har villet med beskæftigelsespolitik. Man kan ikke bebrejde jobcentrene, at det er sådan. Det er politisk besluttet, at det er sådan, man skal arbejde. Men jeg vil gerne sige igen, det er en rigtig vigtig parameter, at vi fokuserer på de ledige og lærer noget af dem, som er begyndt at gøre det. Først til fokus på vilkårene. Vores jobcenter er jo i høj grad lavet efter inspiration fra Holland og vist nok også New Zealand. Og det er det, der har gjort, at vi har fået et svært bureaukratisk system, som er meget optaget af at måle og veje og kontrollere og systematisere og procesregulere og adfærdsregulere beskæftigelsesindsatsen med alle mulige regler, som æder alt arbejdstiden. Hollænderne var også foran i forhold til at lægge beskæftigelsesindsatsen ud til private aktører. Med det resultat, at dem, der sad i den statslige beskæftigelsesindsats, blev helt vildt dygtige til at taste og tælle og måle og veje, men fuldstændig ude af stand til at tænke en selvstændig tanke. Og alt det kreative, alt det, der skulle handle om at arbejde sammen med de ledige om at komme videre, det foregik ud i nogle private virksomheder, som beholdt det for sig selv som en forretningshemmelighed. Fordi at det jo var der, de skulle tjene deres penge. Det betød, at den statslige beskæftigelsesindsats blev afprofessionaliseret, og alt det gode viden, det lå ude hos nogle private, som så kunne sælge den i dyredommen. Og det fandt man jo så ud af, at det gik ikke. I øvrigt kan jeg sige, i min forberedelse til i dag har jeg været inde på rigtig mange gamle tekster om, hvad man har tænkt og sagt og gjort, og som jeg startede med at sige, så går det eddermukke mig igen. I morges fik jeg forvildet mig ind i en udgave af ugebrevet A4 fra 2004, hvor arbejdsformidlingerne lige var begyndt at sende deres jobformidling ud til private aktører. Allerede dengang, der sagde de, at for det første, så er det hundehamrende dyrt at sende det ud til private aktører. For det andet, så er resultaterne virkelig magre, og for det tredje, så bruger vi en helvedes masse tid på at sidde og administrere det. Altså, allerede i 2004 blev der råbt vagt i gevær om, at det var den forkerte vej at gå. Og Claus Hjort Frederiksen, som var beskæftigelsesminister på det tidspunkt, hans svar var, at med al begyndelse er svært, så selvfølgelig er det lidt besværligt eller lidt dyrt i starten, det skal nok blive bedre, og det blev det faktisk aldrig, kan jeg sige. Nu er man så småt på vej til at gøre det modsatte herhjemme igen, og jobcentrene hiver alle opgaverne hjem til sig selv. Herhjemme, der har vi fået lavet et lovkompleks omkring beskæftigelsesindsatsen, som er monstrøst. Det er klart, at det ikke er alle de her lovsamlinger, der er decideret beskæftigelsesindsats, men de har berøring til den. Og det er jo helt vanvittigt meget lovgivning, man skal være inde i, for faktisk at kunne administrere det rigtigt, så de ledige både bliver udsat for de muligheder, de har, eller får de muligheder, de har, og lever op til de forpligtelser, de har for stadigvæk at kunne være en del af systemet. Og derudover, så betyder det her, altså det er jo vigtigt nok, at det er skrevet ned, og at det er et retssamfund, vi lever i. Det er vigtigt, at man kan læse sig til, hvad er mine rettigheder og hvad er mine pligter. Men det betyder altså også, at vores, og de der har hørt mig før og kender mine indspark i debatten, har sikkert hørt det her 100 gange før. Det gør det ikke mindre sandt og frustrerende,
at byråkratiet og administrationen og kontrollen og alt det der stjæler simpelthen 8 ud af 10 af vores arbejdstimer. 80% af arbejdstiden går med noget andet end at snakke med de ledige om, hvad egentlig de synes, de har brug for fra jobcentret for at komme videre. Og som I kan se, har det ikke ændret sig over tid. 2006, det var jo før jobcentrene, og der var det en lille smule værre i kommunerne, end det er nu i jobcentrene. Men jeg vil sige, at forskellene ligger altså inden for den statistiske usikkerhed. Og det er til trods for, at der har kørt 2 højt profilerede afbureaukratiseringsprojekter hen over den her periode. Det er, som Margrethe Vestager på et tidspunkt har sagt det, vi fjerner regler med en pincet og smider nye regler ind med en skov. Og det er altså ikke helt forkert, det billede. Det er helt nødvendigt at gøre noget ved det her. Det kunne vi gøre for eksempel ved at få lidt inspiration fra Vejle Sygehus, som for år tilbage omlagde deres brystkræftafdeling. Jeg læste en vildt interessant artikel i Politiken for ham, der var i spidsen for den. Fordi det, der kom ud af det, var, at Vejle brystkræftafdeling blev den mest sindssygt effektive brystkræftafdeling, vi havde i landet. Og derfor var det jo interessant at spørge dem, hvad havde de gjort. Og så fortæller ham, der stod i spidsen for det, at det de gjorde, hver gang de skulle træffe en beslutning om, hvordan det skulle organiseres, så stillede de spørgsmålet, er det til gavn for patienten? Og var svaret nej, så lod de være. Altså, hvor svært kan det være? Jeg tænker, man kunne gøre det samme. Det er kæmpe arbejde, men altså i forvejen, så er der så mange mennesker beskæftiget med at lave nye lov. Man kunne sikkert også få nogle af dem til at sætte sig ned og gennemgå hele regelsættet. Men det spørgsmål, er det her til gavn for de ledige? Er svaret nej, så skråt skidtet. Så kan vi ikke bruge det til noget. Og så til fokuset på de ledige. Og det er jo altså meget interessant, at det der var sket med hele den der byråkratisering og alting er kommet på tal og alt muligt. Claus Hjorts helt store projekt betyder, at vi fuldstændig glemmer de ledige i hele hejset. Jeg er faktisk temmelig sikker på, at hele det der byråkrati, det kunne fungere ganske glimrende, uden at der var en eneste ledig, der nogensinde kom i nærheden af et jobcenter. Så ville de simpelthen holde hinanden i arbejde med at holde øje med. Og, altså helt ærligt, jeg tror ikke engang, de vil sige mig imod derude. Det er monstrøst. Men hollænderne, de har fundet ud af, at det de lavede der, det duede ikke. Blandt andet dels fordi, som jeg sagde før, medarbejderne, de blev skide gode til at sidde og taste alt muligt, men de kunne ikke tænke en tanke, der kunne flytte noget fra den enkelte ledige. Og samtidig så blev det hele afprofessionaliseret, så der heller ikke var nogen, der vidste noget om, hvad der virkede. Så nu har man sadlet op i Holland, der har man simpelthen besluttet sig for, at det skal handle ultimativt om den enkelte ledige. Dem, som ikke har nogen problemer, dem skal beskæftigelsessystemet stort set lade være. De skal selvbetjene sig, og hvis de beder om noget hjælp, så skal de selvfølgelig have det, men stort set så har man tillid til, at ledige gerne vil i arbejde, så det ordner de selv. Og så bruger man kræfterne på dem, der har brug for noget hjælp. Og det gør man dels ved at sørge for, at de har en sagsbehandler, som ved noget, som kan noget, som kender lovens muligheder, som ved, hvordan de forskellige lovgivninger kan spille sammen i forhold til de komplekse problemer, den ledige måtte have. Og så har man sagt, at det først og fremmest handler om de ledige, og om kontakten til dem. Dernæst så kigger vi på reglerne. Vi gør det altså 100% omvendt i Danmark. Og hvis der er nogle regler, der står i vejen for, at man kan komme videre, så bliver de afskaffet. Yippie. Og så har man givet en pose penge. Der er en pose penge, der følger hver enkelt ledige. Og den pose penge hører til den ledige. Og så kan den blive brugt, uanset om det er nye tænder, der skal til, om det er et truckcertifikat, eller det er et diplom på en eller anden uddannelse, eller et modul på en diplomuddannelse. Det er sådan set op til samarbejdet mellem sagsbehandleren og den ledige, hvad det er, vi skal bruge pengene på. Og der skal bare kunne argumenteres for, at det her, det vil være det næste skridt i retning af, at du kan få et arbejde. Og så oven i købet, sidst jeg kiggede i hvert fald, der var det okay også at bryde loven, hvis man kunne argumentere sagligt for, at vi gør noget andet end det, der står i loven, eller noget, der slet ikke står der, eller man slet ikke har tænkt på, men vi kan argumentere for, at det er det, der skal til. Så er det det, vi gør, og det er i orden. Og jeg er nødt til også at sige, at jeg har ikke tjekket, om det stadig er sådan i Holland. Det er et par år siden, at jeg tjekkede det, og der var de i gang med den her udvikling. Jeg skal ikke kunne sige, fordi jeg har ikke længere det her vidunderlige sekretariat, jeg tidligere har haft, så jeg har ikke kunne tjekke, om det stadigvæk er sådan. Men det var der værd at undersøge for det her nye Carsten Koch-udvalg. Når nu vi har en model, der er inspireret fra Holland, om vi ikke sådan skulle prøve at springe nogle af børnesygdommene over og springe direkte til løsningerne. Hvis det her det viser sig at virke i Holland, så
kan det godt være, at det også virker i Danmark. Og så skulle vi måske hoppe direkte til løsningen, i stedet for at gå en masse omveje, inden vi når så langt. Vi har nogle ledige, som selvfølgelig ikke har problemer. Ledighed er det eneste problem, de har, og derudover så er det bare at finde dem det næste job. Nogle af dem, de kan have brug for, at der er nogen, der hjælper dem med at se på, om de kurser, de småuddannelser, de moduler, de har fået hister her, til sammen kan samles sammen til noget, man kunne kalde noget. For eksempel ved jeg, at på Lindøværftet, der har man været enormt god til at give medarbejderne fast løbende noget kompetenceudvikling, og det viser sig rigtig mange af dem, hvis man lægger de der diplomer og certificeringer sammen, som de har, så kan man faktisk konvertere det til, at de har noget, der kan stå som en hardcore kompetence på et CV, og som de kan søge videre på, eller med en lille bitte uddannelsesløft, kan jeg sige, at så har de fuldstændig et modul eller en diplom, eller hvad ved jeg, i det, som de er uddannet indenfor. Jobcentrene har ikke, som verden ser ud nu, kompetence til at lave de her vurderinger. Og det tænker jeg, det er en af de veje, vi skal gå i forhold til at sikre de ledige, som ikke har problemer, at de kommer i den rigtige retning. At vi får nogle folk ud i jobcentrene, som kan kigge på de uddannelsesforløb, de har været i, og få det konverteret til noget hardcore, hvis det overhovedet kan lade sig gøre. Det er der brug for. Og det næste, man så skal gøre, er selvfølgelig at sikre, hvis de mangler noget, at de så får det tilført, sådan så de kan bruge den periode, de er ledige til, og gøre sig lækre for nogle arbejdsgivere, som lige præcis står og mangler de her kompetencer, eller måske står og mangler dem om et halvt eller et helt år. Så det bliver strategisk videreuddannelse af arbejdskraftreserven, vi får foretaget. Og så er næste skridt forhåbentlig bare at sige tillykke med dit nye job og pænt farvel igen. Altså vi skal ikke gøre så vanvittigt meget ud af dem, som ikke har en masse problemer. Rigtig mange af dem vil kunne klare sig selv, ikke mindst i kraft af deres netværk, som jo er der, hvor de allerfleste af os finder vores næste arbejde. Så er der dem, som har et eller flere problemer at slås med, udover at de altså er arbejdsløse. Og det kan være temmelig voldsomt. Det kan være dels det, jeg snakker om før, der mangler nogle brugbare kompetencer. Så er et kompetenceløft jo det, der skal til. Men så er der også nogen, der har svært ved at lære nyt. Simpelthen fordi de ikke er mindet på skole eller har nogle intellektuelle begrænsninger, som gør det svært for dem at lære noget nyt. Det er et stort problem på det danske arbejdsmarked. Der er nogen, som hvis sociale kompetencer har lidt skade, enten på grund af en besynderlig opvækst, eller fordi de har været for længe uden for arbejdsmarkedet og siddet for meget nede på Bennys bodega, og ikke længere kan huske, hvordan man gebærder sig på en arbejdsplads. Det kan være, at der er psykisk eller fysisk nedsat funktionsevne. Det kan være, at der er vold i familien. Det er sådan en lille, meget egentlig underkendt problemstilling. Kvinder, som bor i... Det er jo typisk kvinder, der er udsat for vold i familien. Det kan være en kæmpe hæmsko for at komme i arbejde, fordi volden tit bliver begået af en meget jaloux mand, som så ikke kan have, at hans kvinde pludselig har noget succes, så hver eneste gang hun begiver sig ud i livet og pludselig skal møde andre, og i øvrigt også mænd, så tæsker han hende hjem i hjemmet igen og holder hende simpelthen fast i ledighed. Kæmpe stort problem, kæmpe stor barriere for dem, der er udsat for det. Og så er det jo velkendt, at misbrug er en af de meget store barrierer. Alkoholisme er en meget stor barriere for at komme på arbejdsmarkedet. Kriminalitet. Og for nogens vedkommende, så brillerer de ved at have nærmest hele molevitten på en gang på CV'et. Og så har vi en meget stor opgave, der skal løses. Men der er jo lavet fantasiliarder af projekter i beskæftigelsesindsatsen, bare i de 25 år, hvor jeg har været med. Der er prøvet så mange ting af. Det helt karakteristiske ved det er, at man laver nogle projekter, som er ret fantastiske, som man også, det er tit projektmedarbejderne selv, der skal dokumentere, om det gik godt, så bliver det lige, jeg har selv skulle lave nogle søjlediagrammer på noget, hvor vi fik lavet dem, så det så lidt bedre ud, end det var. Så det skal man ikke tage fejl af, at man vil gerne fremstå som en succes, også som projektleder. Men ikke desto mindre, så har vi lavet massevis af projekter, som har skulle tage hånd om rigtig mange af dem, som har nogle af de problemer, jeg nævnte før. Og der er 7 parametre, som går igen i forhold til, at de her projekter bliver succeser. Det ene er, der bliver smidt nogle ekstra ressourcer efter de her mennesker. Det næste er, at man har et beskæftigelsesmål med indsatsen. Altså for nogens vedkommende meget langt ud i horisonten, men det er det mål, man har, og det er det, man går efter, og så finder man vejen derhen, som for nogen kan være virkelig voldsom og med meget store sving, ikke mindst
når vi snakker misbrug og mennesker med svære psykiske problemer, fordi de har det sjældent med at gå den lige vej. Der sker hele tiden et eller andet, som gør, at vi skal gå til siden eller gå baglæns og være meget tålmodige. Det er også helt afgørende, at de her forløb er individuelt tilrettelagte. Vi kan ikke have 30 mennesker i flok og så lave fælles aktivering for dem. De skal have hver sin individuelle plan. De skal følges tæt og vedholdende. Der skal vises kæmpestor interesse for den og de medarbejdere, som er sagsbehandlere i det her, i forhold til, hvordan går det der. Det er noget med at være opsøgende som sagsbehandler. Jeg tror ikke, der er mange ledige, der oplever det andet end med et brev om, at man ikke er mødt. Men det der med, når man er i gang og bliver ringet op af sagsbehandlere, der bare ringer for at høre, går det godt? Det der, du gik i gang med, er du stadigvæk tilfreds, er der noget, vi kan hjælpe dig med? Det er rigtig, rigtig vigtigt parameter her. Så skal skidtet hænge sammen. Det kan ikke nytte noget, at man skal rende. Den diskussion er heldigvis meget stor for tiden. Det der med at rende til 2, 3, 4, 5, 7, 10 forskellige offentligt ansatte, som har hver deres plan med en, og hvor man simpelthen ikke kan finde ud af, hvorfor en af planerne, man skal følge, det holder ikke. Der skal være en sammenhængende plan, en sagsbehandler, måske en til, som kender den personen lige så godt, sådan så man kan dække hinanden af, hvis der skulle være sygdom eller ferie eller et eller andet. Og så tålmodighed. Beskæftigelseslovgivningen har en tendens til at have en tålmodighed på 6 måneder, så sker der et eller andet med ydelsen. Og 6 måneder er slet ikke nok til at få rystet sociale problemer af sig af den her kaliber og komme ud på et arbejdsmarked. Så tålmodighed er absolut nødvendigt, men hvis de her 7 principper bliver fulgt, så er der stensikkert bonus i den anden ende. Hvis ellers de overlever indsatsen, de stakkels mennesker, der skal udsættes for det. For nogle af dem er det stadigvæk fuldstændig uoverskueligt og umuligt at være i sådan et forløb i længere tid ad gangen. Og de skal altså anerkendes som nogen, der skal have deres grundlovssikrede ret til at blive forsørget af staten, for mig at sige. Så er der måske nogen af jer, der har glædet til at høre, hvad jeg vil sige om de unge, især hvis I har fulgt med i, hvad jeg tidligere har sagt om det. Jeg kom ud i noget af et ubehageligt stormvejr ved at mene noget om unge uden problemer, og hvordan man skulle hjælpe dem i forhold til kontanthjælp. Så nu skal I simpelthen love mig at høre ordentligt efter, fordi det, der skete sidst, jeg sagde noget her, var, at der var ikke nogen, der hørte ordentligt efter, hvad det var, jeg sagde. Og det gjorde, at der kom nogle heftige automatreaktioner om, at jeg var ude på at nedsætte kontanthjælpen for alle unge. Og der er jo borgerlige politikere nu, som kæmper for, at vi skal have den sat ned over en kamp for alle unge. Og det er ikke nogen god idé, vil jeg bare sige. Det har jeg aldrig ment, og det kommer jeg aldrig til at synes. Men hvis vi har unge i kontanthjælpssystemet, der er på vej derind, og især dem, der er på vej ind, er det jo interessant at sørge for at gøre noget for, som ikke har skyggen af problemer, og som ikke har en uddannelse, så skal de ikke hen og være i kontanthjælpssystemet. De har ikke noget at gøre der, hvis I spørger mig. Og det, jeg synes, de skal have, det er, at de skal have en pligt til at få sig en uddannelse. De skal ikke selv gå og synes, at det er okay at lade være med det, og så samtidig hæve kontanthjælp. For min skyld må de godt lade være at uddanne sig, selvom jeg stadigvæk synes, det er en god idé. Men det springende punkt er, om de synes, de skal modtage offentlige ydelser, imens de bare går og tænker sig om, eller hvad de nu gør. Jeg skal nok lade være at sige røv, det fik jeg også skal lide for. De skal tage en uddannelse, og vi skal hjælpe dem med at finde ud af, hvad det skal være, og hvor man kan få den henne, og om de har de kompetencer, der skal til, og om vi skal hjælpe dem med nogle kompetencer, for at de kan komme ind. Og mens de venter på det, så synes jeg, at der er en vis idé i at give dem noget, der kunne minde om en for-SU. Altså en ydelse, som er på niveau med SU, men hvor de får de samme vilkår, som SU-modtagerne har. Nemlig, at de må arbejde nogle timer ved siden af. Og min påstand er altså, at fuldstændig velfungerende unge, som ikke har skyggen af problemer, de kan godt skaffe sig et 15-timers job som handicaphjælper, eller en weekendvagt i 7-Eleven, eller et job på tanken om aftenen, eller bagerjomfru søndag morgen, hvor de står og langer krydder og rundstykker over disken. Det er ikke umuligt at skaffe sig den her type småjob, men de skal så have lov til det. De skal ikke have en lavere ydelse, og så ikke have de samme muligheder, som SU-modtagerne har. Det er ikke helt enkelt. Altså, det kan umiddelbart lyde enkelt, men man må faktisk som SU-modtager, så vidt jeg har kunnet orientere mig, tjene op til 10.000 kroner ved siden af. Så ved jeg ikke, om jeg synes, det så stadigvæk giver mening at få en ydelse fra det offentlige, hvis man i øvrigt ikke har nogen særlige udgifter. Så det skal der selvfølgelig tænkes over, hvordan det kan strikkes sammen. Men min tanke er, at det skal have de samme vilkår som SU-modtagerne. De må arbejde ved siden af, uden at det bliver modregnet i den for-SU, de så får. Og så er hjælpen fra det offentlige altså at finde ud af sammen med dem, hvis de ikke har nogen andre, de kan spørge.
hvordan kommer jeg videre ind i uddannelsessystemet og kommer væk herfra igen. Jeg ved ikke, om I stadigvæk synes, at det er kontroversielt. Jeg synes, det er inderligt logisk. Altså, kontanthjælpssystemet skal nemlig være til de andre. Og dem skal vi altså ikke tage penge fra. Dem skal vi være virkelig nænsomme og omsorgsfulde overfor. De unge, som slås med mange flere problemer, end man drømmer om. Altså, jeg har mødt nogle af de her unge, hvor jeg tænker, det er sgu utroligt, at de står på benene. Det er unge, der har været anbragte, som har raslet rundt i skolesystemet, som er blevet flyttet rundt frem og tilbage mellem anbringelsessted og mor og far. De har aldrig fået ordentligt lært nogle klassekammerater at kende, fordi de har skiftet skole så mange gange igennem hele deres skoletid, at skole ikke siger dem andet end, at det var noget besværligt noget, hvor man aldrig nåede at få en kammerat. Det er de socialt udsatte af dem, og de har jo, altså de kompenserer jo for alt det, de har været ude for med misbrug, med de prostituerer sig, de kriminelle, de er virkelig, virkelig hårdt ramte. Dem skal vi give alt det, der kan ligge på ryggen af dem, af hjælp og omsorg. Og så er der en lille gruppe, som jeg synes har været meget overset i hele uddannelsesdebatten, og det er dem, som bare ikke kan tage en uddannelse. Simpelthen fordi de ikke har det intellektuelle beredskab til det. Det er unge, som ikke stadigvæk, selvom de er 22, kan huske, hvad vejen nord vender. Selvom de har fået det at vide 100 gange der er bare ikke nogen krog i hjernen at hænge det på, de kan ikke huske det. De ved ikke, hvad et frikort er. De kan ikke læse en busplan. De er måske meget gode til at gebærde sig. De går rundt og ser ud som alle os andre. De er ikke handicappede på den måde, at man kan se det. Men de er skide gode til at lade, som om de forstår, hvad man siger. De er faktisk også gode til at skaffe sig et job. Fordi de kan godt finde ud af at komme ind ad en dør og præsentere sig selv og sige ja. Det kan jeg godt finde ud af, til, når de får præsenteret opgaver, men de har ikke forstået en bjælle af, hvad der er blevet sagt. Og så starter de, og så går der en måned, så er de fyret. Og så er de tilbage i jobcenteret, og så siger de, at det var en helt sindssyg arbejdsgiver. Han sagde, at jeg skulle arbejde om søndagen om aftenen, jeg fik ingen penge, og jeg måtte ikke spise, jeg havde ingen pauser, og så sidder man og tænker, hold da op, det var også utroligt. Så prøver vi en gang til, og så lykkes det igen, og så kommer de tilbage efter en måned og siger, en gang til, fuldkommen vanvittig arbejdsgiver. Pludselig er der et mønster, som man altså er nødt til at sige mig en gang. Er det ikke lidt underligt, at alle dine arbejdsgiver, de er sådan der, kan det være noget andet, det handler om? Og så rigtig tit viser det sig, at det er nogen, som har gået skjult for resten af verden, at de ingenting kan. Og for dem er det en kæmpe stressfaktor, vi snakker så meget om uddannelse. Det er også en stressfaktor for deres forældre, som godt ved, at deres børn ikke kan. Og de vil også rigtig gerne leve op til den forventning. Og man har lavet de der STU-forløb, som er nogle særlige uddannelsesforløb for unge, som ikke rigtig kan være i det almindelige. Og nogle af dem kan muligvis have glæde af det, men faktisk så vil de her have rigtig stor glæde af, at vi kunne finde nogle job til dem, som de fik på ordinære vilkår, som er så simple, og som vi måske kunne glæde os over at blive udført. For eksempel sådan noget som i supermarkederne og stille dåserne, så de står pænt på rækkerne, eller sørge for, at når nogen taber en flaske, så bliver det faret sammen og tørret op. Altså nogle af de der opgaver, som man bare kan sige til dem, de skal gøre, så kan de godt finde ud af det. De skal have instruktioner hver eneste dag, de kommer. Og de skal have en mentor på arbejdspladsen, som har tålmodighed til hver dag at forklare dem. Også selvom opgaven er velkendt. At det er det der, du skal gøre, og så gør de det, og så er de glade. Det må meget gerne være en lille navnskilt også, og en uniform. Så er det bare top $1. Og så skal de ikke tænke over mere med det der uddannelse. Så er de selvforsørgende. De behøver ikke engang at have løntilskud med sig. Så for de unge med problemer, der vil jeg sige, den trafik, der er i gang i øjeblikket ude i kommunerne med, at man laver nogle unge enheder, hvor man har alle unge fra 15 til 25 år inde under samme hat, og hvor man så har samlet al den faglighed, der er brug for i forhold til dem, ugevejledning og hvad ved jeg, det er en rigtig, rigtig god idé. Det giver sammenhæng i det, og det er for mig at se vejen frem. Og så skal de altså have en socialfaglig indsats, de skal ikke bare presses. De her unge, de skal have hjælp. Og de skal have de der simple, ordinære job, og meget gerne ordinære. Jeg tror ikke, vi behøver at tale så meget om tilskud fra staten. Nogle af de store arbejdspladser, supermarkedskæderne og sådan nogle, må kunne rumme og have et par stykker af de her gående i hvert supermarked, og glæde sig over, at de dermed lever op til CSR-forventningerne og alt muligt andet på den måde. Og så findes der i kontanthjælpsreglerne, altså de unge under 25 får jo i forvejen en relativt lille ydelse. De får knap 7.000 kroner om måneden de første 6 måneder. Igen er der den der tålmodighedsklausul i det. Hvis man så i 6 måneder har forsøgt alt, hvad man kunne sammen med den unge på at få dem i arbejde, og det ikke er lykkes, eller i uddannelse, så ryger de ned på SU-sats. Det er en underlig omvendt tankegang, at man straffer dem for at prøve.
og mislykkes. Det holder ikke meter. Jeg ved ikke, hvem der har udtænkt det. Det er jo igen nogen, der har tænkt, at de gider nok ikke, så det er derfor, de bliver hængende. Det tror jeg ikke på. Så har man en mulighed for at give et tillæg. Jeg har selv været med til at få et ekstra tillæg indført i loven til unge, som lider af skizofreni eller borderline. Men det er for smalt. Og jeg tænker, at de her unge, de har brug for, at de ikke skal tænke i økonomi hele tiden. De har ikke brug for at blive fattiggjorte af at være nødt til at være i det her system. Der er også et tillæg til dem, som ikke vil kunne gennemføre en uddannelse, af dem jeg talte om før. Men man kunne godt udvide den der tillægsmulighed, så dem, hvor man ved, hvor man fagligt vurderer, apropos den hollandske model, at det, der skal til her, det er, at vi sikrer, at der er ro på økonomien, og så kan vi komme over stepperne i forhold til at lave nogle socialfaglige indsatser. Så jeg foreslår, at man også tager fat i det der tillæg og sikrer, at alle dem, som virkelig har problemer og brug for det her grundlovssikrede ret til at blive forsørget af stat, at de får penge nok til, at de også så kan klare sig, hvis de ellers er udeboende. Altså, og den der pil, jeg synes, det er så fedt. Nogle gange, når man klipper sådan nogen fra Google, så ved man ikke, at de bevæger sig, når man sætter det i gang. Så synes jeg, så kører den rundt. Det synes jeg var ret sammen. Men det er faktisk, egentlig giver det meget god mening, fordi det er også for at sige, at vi skal hele vejen rundt. Vi kan ikke bare fokusere her eller der, eller skyde et eller andet sted hen, og så får vi løst noget. Så vi skal hele vejen rundt. Vi skal have fjernet de barrierer i lovgivningen, som gør, at man ikke kan samtænke indsatsen. Det er 2 paragrafer i beskæftigelsesansvarsloven. Væk med dem. Altså, hvorfor holder Venstre så hårdt på, at de skal være der? Det forstår jeg simpelthen ikke. Det er dem, der pålægger jobcentrene at ligge adskilt fra de andre, og ikke fokusere på andet end job. Så skal vi have den her jobskabelse i gang, og jeg kan heller ikke forstå den store modstand mod at sige til de arbejdsgivere, som leverer til det offentlige, at de samtidig også må påtage sig et vist medansvar for at få de ledige i beskæftigelse. Jeg ved, Rit Bjerregaard fik nogen på skatten for at sige, at hun ville gøre det for Københavns Kommunes vedkommende. Jeg synes, det er helt fornuftigt. Altså, hvis man gerne vil tjene penge på at levere til det offentlige, så er det vel okay at sige den anden vej. Men kan vi så ikke prøve at lave et eller andet, så vi også får ud af det. Og så skal der simpelthen ryddes op i gældende lov, og det handler jo både om det der kæmpe store lovkompleks, som jeg havde legnet op, men også at få afbureaukratiseret og få loven til at hænge sammen. Altså fordi der er altså steder, hvor den ene lov, den bygger op, mens den anden, den piller ned. Altså det giver simpelthen ikke mening. Det skal hænge sammen, og det skal alt sammen være til gavn for patienten. Alt sammen. Så skal vi til at fokusere på de ledige, og ikke på alle systemerne, og hvor mange vi kan tælle, og om der kontrollerer både medarbejderne og de ledige i hovedet og bag. Vi må gå ud fra, at alle, der er i det her system, de arbejder i retning af, at folk skal i arbejde. Og så skal vi have de individuelle planer. Jeg synes, den der idé med at give hver enkelt ledig, altså lade pengene følge den ledige, den er der værd at teste. Det er der værd at finde ud af, om hollænderne egentlig kommer over stepperne på den måde. Om pengene bliver meget mere målrettet den enkelte ledige, fordi det ikke handlede om, at vi skulle have refusion hjem til jobcentret, men at de penge, der bliver brugt, de går til det, den enkelte ledige har brug for. Jeg synes, den tanke er skide spændende. Så skal vi også have gearet uddannelsessystemet, fordi vi skal have flere af de unge til at tage en uddannelse, men vi kan ikke regne med, at det uddannelsessystem, vi har, kan rumme unge, som aldrig ellers havde drømt om, at de skulle nærme sig en skolebænk nogensinde efter folkeskolen. Der er vi nødt til at have et uddannelsessystem, som er omsorgsfuldt for dem, og som måske ikke på samme måde som nu har klare grænser for, hvornår man har så meget fravær, som at ryge ud. Der skal man måske hellere prøve at tænke i, hvordan kan vi fastholde nogle af dem, som har meget fravær på en bedre måde. Hvad er det, der gør, at de ikke kommer? Og kan vi prøve at give dem noget af det, de mangler, som gør, at de så vil begynde at komme. Og så kunne jeg godt tænke mig, at man pålagde kommunerne, ligesom at de har nogle tværgående børnepolitikker, det skal de have, hvor man skal have en sammenhængende børnepolitik fra 0 til 18 år i hver eneste kommune, hvilket jo gør, at kommunerne er nødt til at tænke over, hvordan vil vi sikre børn et godt liv op igennem årene her i vores by. Der kunne man godt også diskutere, om ikke også de skulle have pålæg om at lave nogle rehabiliteringspolitikker. Altså hvordan får vi indsatserne til at hænge sammen på tværs for nogle af de mennesker, som har sammensatte, komplicerede problemer, hvor de egentlig har hjælp af mange steder fra. Både fra sundhedsydelser og beskæftigelse og uddannelse og hvad ved jeg. Men hvordan kan vi få det bedre til at hænge sammen, så vi får hånden under dem alle sammen? Det kunne da være interessant at se kommunerne formulere sig omkring, hvordan de vil sikre det. Og kun ved at kræve, at de gør det, ellers så er det bare noget, der bliver snakket om.
Og så skal vi måske også understøtte, at det bliver billigere og nemmere at starte en socialøkonomisk virksomhed. Jeg har hørt ham der hedder Torkild Sonne, som nok er den, vi kender bedst alle sammen. Ham med de her autister, som laver IT. Specialisterne er. Altså han måtte belåne sit eget hus op til skorstenen, for at få råd til at starte den her virksomhed, som i øvrigt vi alle sammen har bukket os dybt i stød for, inklusive skiftende beskæftigelsesminister. Var det ikke en idé at prøve at gøre det mindre risikabelt for den enkelte, der starter sådan en virksomhed, at gøre det, når vi nu så gerne vil have, at vi får samlet folk op? Og så tror jeg altså også, at en civilsamfundsstrategi, som sikrer, at vi som civile borgere går meget mere ind i og interesserer os for hinanden og inkluderer dem, som er lidt skæve, som er lidt sære, som hænger lidt, som at få dem med ind som en helt almindelig del af vores dagligdag. At det vil hjælpe os også. Så var der jo det indledende spørgsmål om pisk eller gulerod, og som jeg håber, jeg har demonstreret, så synes jeg, spørgsmålet er meget, meget større end det. Så i forhold til det vil jeg sige, ja, altså, nogen skal nok have noget pisk for at gøre, altså det ved jeg, jeg har da mødt nogen derude, hvor det der skulle til var at sige, hvis ikke du gør det her, så er der ingen hjælp at hente. Nå, fuck, så gør jeg det. Altså nogen har brug for det der, og nogen har brug for gulerod. Men det er altså meget, meget større og mere nuanceret diskussion end det. Og irriterende, at man kommer til at hedde sådan her, vil jeg sige. Så jeg synes hellere, at vi skal bruge vores hoveder og alt det, vi ved, der virker, alt det, vi har erfaret, og få det hele samlet op og sørge for, at det er det, vi gør. Alt det gode, vi ved, der virker, og så holde op med at blive ved med at gøre noget, som i virkeligheden bare er til glæde for, at de ansatte i jobcentret, at de kan gå op hver dag og sige, at jeg har et arbejde. At de har alt for travlt i forvejen. Ja, det var, hvad jeg havde været for.